selvfølgelig er der rigtig mange, der har brug for at tage bilen på arbejde. Men der kunne også være rigtig mange, hvis de havde muligheden, der ønskede at tage det offentlige. Vi skal altså have en offentlig transport, som fungerer, og en offentlig transport, som er betydeligt billigere end det, vi ser i dag. Vi ønsker en trafik, som er i balance.